Hej tankopper, mit navn det er Anne Skar Nielsen, og jeg er fremtidsforsker i Future Navigator. Og tusind tak, fordi jeg lige får lov til at bruge et par minutter til jer til at ønske jer en rigtig god dag. Jeg er sikker på, at I får en fantastisk begivenhed her på Tank Up, hvor I skal tale om et emne, som er super relevant for fremtiden. Netop hvordan man skaber godt arbejdsmiljø, hvordan vi investerer i sundhed, og hvordan vi får ikke mere, men noget bedre ud af vores medarbejdere. Det er jo det store paradigmeskifte i tiden, den store transformation, som vi står overfra, at vi er på vej væk fra mere, der handler om profit og vækst og omsætning og oplagstal og alt det, der kan måles i kvantitet, til noget, der handler om bedre. Bedre er stort set kun møntet på én ting, og det er at have positiv påvirkning på andre menneskers liv. Det er ikke så meget, hvor meget tid man bruger på sin arbejdsplads, eller hvor meget man når, eller hvor hurtigt man kan løbe, men det, at man bruger sin tid, sine kræfter, sine værdier, sine egenskaber på at blive dygtigere, på at have positiv påvirkning på andre menneskers liv, på sine kollegaer, og så føler, at når man går hjem om aftenen, så har man faktisk gjort noget godt. Og hvis man starter med at tage fat i den her trend med ikke mere, men bedre, den lange udredning af det er, at vi skal lave noget bedre til flere mennesker med de rigtige ressourcer. Men hvis det er det, som I tænker på, når I nu går igennem dagen her, det er det her egentlig mere, eller er det bedre? Er det her mere sundhed, eller er det bedre sundhed? Er det her, at vi så kan lave flere ting, eller er det det, vi faktisk har en større effekt med det, vi laver? Så I er super godt klædt på til fremtiden. Så jeg håber, at I får en fantastisk dag, og jeg vil ønske for jer, at I tager det med ud og får en positiv påvirkning med det, som I lærer i dag. Tak for det.